kort tutorial på, hvordan man pakker et helt almindeligt egyptisk herlåde. Personligt en af mine favoritter. Jeg vil vise, hvordan man pakker det med moderne tobak. I det her tilfælde Al-Fakhr toæble. Og det her gælder for alle moderne tobaksmærker, som udover Al-Fakhr, Social Smoke, Star Wars, Fumari og Haze og så videre. Fantasia også. Jeg vil også vise med angående sølvpapir og kul, hvordan man bruger kul også. Så lad os starte. Igen, fordi det er moderne tobak, i vores tilfælde Al-Fakhr, sørg for at bare smuldre det i hovedet. Det jeg plejer at gøre, er at jeg starter ud fra kanterne, og så pakker det stille og roligt, smuldrer tobakken stille og roligt ned i hovedet. Det er utrolig vigtigt, at I sørger for at pakke det meget løst, eller som man korrekt siger, fluff packet. Og igen, pak op til yderkanten her. Det gør ikke noget, hvis der er lidt tobak, der stikker lidt op. Igen, ikke verdens undergang. Så man kan se sådan her. Det er sådan, man pakker et helt almindeligt egyptisk lerhoved. Det her hoved er forholdsvis stort, så I kan i hvert fald regne med minimum 2 timer på det her hoved. Nu til sølvpapir. I dag har jeg bare valgt at bruge et helt almindeligt sølvpapir, jeg bare har foldet det sammen. I kan også vælge at bruge en helt beautyfoil, som er lidt ekstra tykkere, som er lidt ekstra tykt i forhold til almindeligt, og det kan købes hos vandpibsalter.dk, hvis I går ind under sektionen andet, tror jeg. Ja. Utrolig vigtigt, at I strammer sølvpapiret, som jeg vil gøre på enhver hoved. Det gælder for Vortex, egyptisk og fornet eller generelt bare hoveder. Sørg for at stramme ordentligt til. Ja. Sådan her. Når I kommer til huller, det er egentlig lige meget, hvordan I laver huller. Bare sørg for at lave en hel masse huller. Når jeg plejer at lave huller på et egyptisk hoved, så plejer jeg bare at starte lodret, og så går jeg bare ned. Op og ned, sådan her. Ja, det kræver ikke noget fancy. Bare sørg for, at I har en god mængde huller, men en god mængde mellemrum, hvis det er. Når I bruger kul, fordi det her det er et stort egyptisk lerhoved. Hvis I vælger at bruge cubes, som ser sådan her ud. Der er også noget, der hedder flats, men først cubes. Vælger I at bruge cubes, så vil jeg, for mig, der plejer jeg at starte sådan her. 2 på hver sin side. Når jeg er færdig, så tager jeg dem af, så der jeg 2 nye på hver sin side sådan her. Når de så er færdige, kan jeg eventuelt vælge at bruge et vindcover, som er en rigtig god egenskab, af den grund, at den sørger for, at det kul allerede er der, så vil den simpelthen holde varmen centreret ind i hovedet. Rigtig god, en af mine personlige en af mine favoritter inden for tools inden for vandpiber. Vælger jeg at bruge flats, som ser sådan her ud, fordi det er mindre end cubes, som I kan se, cubes er dobbelt så store, så personligt 2 er for lidt, vil jeg sige. Så plejer jeg så at gøre, som jeg ville gøre med en funnel, start med 3 på hver sin side. Sådan her, men med lidt ud. Start den op, eventuelt når der kommer en god mængde varme, og I føler, at der måske er lidt for meget varme, kan jeg eventuelt tage den ene af og sætte 2 på.
Når I er færdige med de her 3 eventuelt, eller bare 2, så kan I sætte 2 nye på. Hvis I føler det er for lidt, men 3 kul er for meget, så igen brug vindcover. Har I ikke et vindcover, kan I også lave et vindcover ud af sølvpapir også. Hvor I tager et mængde sølvpapir, sådan et rimelig stort stykke, og sætter det rundt omkring. Ja.